trappe. Det er det nye like, jeg har kommet før. Man købte den her. Hvis man godt spørger dig, uden du rene dumpet den her fremmærkedel, hvad du ønsker dig? Det har jo ikke det her farmand, som er helt afgjort. Ved nede af ophængerne. Hvilken er den adresse på ham, der er i tilfældet? Jeg har det. Jeg fik også en, jeg var nede og udviklet et præmie fra 12. til 3. i Køge. Der fik jeg invitation på den der fulde tænkt af fodboldsmark. Der er nogen 20 års ventetid for at komme til med. Er det det? Ja. Der fik vi en dag. Ja. Oh, ja, det var din tænkt. Ja. Det må man ikke regne, var det der. Det fik jeg et billede af. Jo.